Kan du slå dem? Så finner vi en bra fotballspiller. Fuck, Dylan, Mochi. Kom så, Mochi. Nej, hvad sker der for, Mochi? Vi filmer jeres spil. Og så sætter vi det på YouTube. Nej, det må du ikke kunne lide til dig. Må jeg gerne sætte det på YouTube? Må jeg gerne sætte det på YouTube? Så kan vi sætte den. Så kan vi sætte den gang, kan så se jer. Meld den til YouTube. Må jeg gerne sætte den på YouTube? Vi behøver ikke engang, rejse til Amerika, for så kan vi se jer. Må jeg gerne sætte det til YouTube? Må jeg gerne sætte det på YouTube? Nej. Må jeg sætte det på Instagram? Nej. Facebook? Nej. Må jeg sætte det på noget? Må jeg sætte det på noget? Nej. Yes, you're foiled. Tak!